glædesdans. Nu i Norge. Det er, at I skal lade som om I ler. Fake it till you make it. I skal bare lade som om I ler. Men I får nogle øvelser, mens vi gør det. Så bliver det lidt nemmere. Vi laver en cocktail-latter. Så I skal lige have fødderne stå sådan lidt spredt ben. Så skal I have armene ud til siden. Så skal vi blande en cocktail. Og det gør vi ved, at vi skal have 2 glas. Og de lyder sådan her.